Selvom vi mangler både indermur, de indre vægge og taget, så er huset færdigt nok til, at vi kan spise frokost indendørs. Og i hvert fald færdigt nok til at have gæster. Det her er Kim. Nå, Kim. Hvad er det, du laver her? Hvorfor er du her? Fordi jeg synes, det er fantastisk at komme her og give min hånd med. Og lave noget fysisk arbejde. Så var det jo din 60-årsgave, ikke? Og jeg vil sige, hvis der er nogen af jer, der har fødselsdag, og mange har det jo en gang om året, ikke? Det bedste, man kan give, det er ikke en eller anden vase fra kæler eller sådan noget. Det er tid. Tid er det, vi mangler. Så hvis en af dine venner har fødselsdag, så giv ham noget tid. Det er det bedste, man kan få. Det er jo, fordi jeg tak, har sammen med jer. Han er en god mand. Okay. Det er så fedt. Og hvad er det, vi har lavet i dag? Jamen altså, vi har jo begyndt at sætte net op. Rivenet. Gør det hedder rivenet? Det er ikke fordi, at man river sig på det, hvilket man gør, men rio. Rivenet. Armeringsjern. Når man skærer noget jern, bruger en vinkelslip og skærer derover, så sker der noget. Et par millimeter jern forsvinder. Og hvor forsvinder det hen? Ja, det er faktisk de små jernstykker, som udgør gnisterne. Når det så gnistrer, når man skærer, de er rødglødende eller hvidglødende, og så flyver de afsted som gnister. Men de brænder ikke op, og det vil sige, at de der små jernsmulder, støv, glødende støv, det sætter sig på det, det nu rammer. For eksempel kan det sætte sig på en betonvæg. Så falder dukken, eller det begynder at regne, og så ruster jernet. Og så kommer der en lille bitte plet, og det er et lidt større stykke, så kommer der måske også en lille streg. Og det kan man ikke få væk. Det suger ind i betonen. Gløder skal man passe på, ikke kun fordi de er varme, men fordi de kan ruste og lave pletter. Men det er ikke meget godt fif, synes du? Altså det med at skrue de der... Gigantmøtrikker, ja. Det tager evig tid. Ja. Ikke? Så er sådan nogle små ting med at få... Jamen, så prøv lige, hold lige her. Vent lige. Jeg kommer. Men hvis man nu for eksempel skal skrue sådan en på, og man ved, at væggen jo bare er 35, så man kan lige så godt starte med at skrue den et godt stykke ind, ikke? Ja. Så gør man sådan her. Åh! Ja, det er smart. Ja, så bliver man ikke så træt i håndledet. Nej.